Hej og velkommen til. Vi er Dyslexia, og vi skal i dag fortælle jer om, hvordan vores program det fungerer, hvad det kan hjælpe til, hvem det kan hjælpe til, og hvordan vi kan hjælpe folk med funktionsnedsættelser, såsom ordblindhed, autisme, ADHD osv. med at tage bedre noter i undervisningen. Jeg hedder Mike. Og jeg hedder Jacob. Vi startede firmaet dengang, at jeg startede i 1. G, og jeg skulle til at lave en masse noter. Og der fandt jeg ret hurtigt ud af, at når jeg prøvede at skrive en masse noter, imens jeg skulle filmere op på tavlen, kunne jeg ikke gøre begge ting. Altså enten skulle jeg få en masse gode noter, eller så kunne jeg lære, hvad læreren rent faktisk sagde, men ikke begge på samme tid. Derfor var det så, at vi skabte Dyslexia, fordi vi fandt det her kæmpe store problem med, at når vi endelig kommer til opgaver, jamen så dem, der har lavet gode noter, de kan ikke finde ud af opgaverne. Og til eksamen, jamen dem, der så ikke har skrevet noter, jamen de kan så ikke finde ud af eksamen. Og Jacob er ikke den eneste med det her. I folkeskolen, der har klaret ordblinde 2 karakterer gennemsnit lavere end folkeskolen. Og med de nye adgangskrav, der skærper de ungdomsuddannelserne som STX og HHX, giver det her altså meget dårligere forudsætninger for de ordblinde og folk med funktionsnedsættelser for at komme ind på de her uddannelser. Og det er også derfor, vi har lavet Dyslexia. Jeg kan lige lave en kort gennemgang om, hvordan det fungerer. Ja, altså den måde, det fungerer på, er, at eleven får sådan et skema her, hvor de kan se, hvad for nogle timer de har haft. Her har vi taget 2 eksempler. Et grønt skema, som er grøn time til at de timer, som du allerede har været igennem, så de elever, der er derhjemme og er syge, rent faktisk kan følge med stadigvæk. Og så en gul til dem, der er midt i timen. Her, vi laver lige et for eksempel på, hvis nu jeg sad i en time, i fysiktime, og skulle lave noter. Så trykker jeg altså bare her på, og alt det, læreren kommer, vil blive så transkriberet her. Så kan jeg for eksempel vælge en sætning her, for at få det med ind. Og hvis jeg bare vil have et enkelt ord med ind, så kan jeg altså dobbelttrykke på det. Og vi har farvekodet det, som der vil gøre, at det er nemmere for eleven at høre, hvad læreren siger, og så bare direkte få det ned, i stedet for at det bliver meget uoverskueligt, hvis man skal til at læse det hele igennem. Og samtidig så har vi også en mikrofon her til lærerne, som de bruger. Den her mikrofon kan de mute, så snart som de har lyst, hvis nu der er nogle ting, der er ikke knap så faglige, som de synes, der ikke behøver at komme med i transkription. Eleven vil kunne bruge Dyslexia efter deres egen behov. For eksempel, hvis du har svært ved at skrive et enkelt ord ned, som den ordblinde potentielt har, så vil han eller hun kunne dobbeltklikke på et enkelt ord, som Jacob viste, og så gemme det i sine noter. Til gengæld, hvis en elev sætter stor værdi til at skrive deres egne noter og formulere deres egne sætninger, jamen så kan de bruge lærerens noter eller lærerens transkription som et referencepunkt til at kigge deres igennem og se, er det nu det rigtige og det hele, jeg har fået med i mine noter. Folk med forskellige funktionsnedsættelser som ordblinde, autister og folk med ADHD hjælper vi også. Ordblinde, som sagt, vi hjælper dem med at skrive de enkelte ord, som er svære for dem, eller hele sætninger. Autisterne, de får en klar kommunikation, hvor de har mulighed for at læse den her transkription igennem, og få kommunikation den vej igennem. Altså en anden mulighed også for at blive kommunikeret til i undervisning. Folk med ADHD, dem hjælper vi med at kunne have en lettere fokus, da de nu ikke skal bruge mere fokus på at skrive noter, men blot skal følge med i timen, på samme tid med, at de kan tage de her noter med et enkelt klik i vores app. Vores mission er simpelthen at gøre det nemmere for alle elever at kunne tage noter i undervisningen. Altså det med, at man rent faktisk kan begynde at finde ud af at lytte og til noter på samtidig. Fordi det betyder en hel del, for at man først kan komme det igennem hovedet for at lytte, men også kunne få skrevet det ned til eksamen. Hvis det lyder som noget, som enten du eller din skole kunne være interesseret i, så kontakt os endelig på den mail, der står her på skærmen et eller andet sted. Og hvis du har lyst til at vide mere, så holder vi et webinar den 8. oktober 2025 på International Ordblindsdag, hvor vi vil gå meget mere dybden omkring Dyslexia, hvordan vi virker, hvordan vi vil komme med i praksis, og så vil vi også komme med nogle idéer til, hvordan det kan bruges. Vi ser frem til at høre fra dig, og glæder til at se dig til webinaret den 8. i 10.